Det er godt. Hvad? Ja. Var det fra en klasse? Tryk op. Op eller ned? Ja. En gang til. Ja. Er det nu, man laver tic-tac? Ja. Tak. Get away from me! Nej, ikke filme. Det er med lige nu. Det går dommer. Snævrøg. Jeg vil altså lige at optage nogle ædru i den her. Vi har lørdag aften. Og klokken er 9:11. Ja. Der burde du nok starte ved sengetid. Men ikke bare. Men der er nogen, der kan blive noget. Det er det. Jeg håber. Vi taler om et eller andet, der skete. Nej, Carsten, vi er fulde. Vil du skærme?